hvad han havde mest. Fik det så det der? Skal jeg tage på knæ på mig, eller hvad? Har du lavet film? Film! Oh my god, yeah! Marie, skal lige se det her faktisk. Ja, du skal jo sgu da spørge nok på. Anne, det er ikke Sebastian, det er Sebastian Sutter. Se det igen. Er der hår på? Det er ikke Sebastian, det er Sebastian Sutter. Skal du starte lidt mere? Er du snart møre? Er du snart møre? Er du snart på konkurs? Du er ikke færdig. Er det ikke med? Ja! Det gør du sådan. Her, eat it! Hvad laver du? Det er ikke helt lort. Der er jo sådan en faker. Ja. Her skal brænde. Er du snart på mere? Men du må ikke fodre hunden ved bordet. Lige meget, det var så lækkert. Nu er det en god gammeldags rødvin. Som tør cola. Det var lækkert, jeg kan ikke lide rødvin, så jeg kan godt lide, at du finder lidt øl. Det kan vi så lave. Ja, ligesom du drak hele min øl sidste gang, ikke? Ja, da. Mascara. Luder. Okay, jeg elsker den her film, ikke godt? Det var så kendte godt til Mathias. Han jeg havde med faktisk så ved det. Det har du sagt ikke engang. Mathias, den lille forbandede lille... Jeg skal sige ham, skal jeg. Godt, jeg ikke var stoppet med at finde. Var det den stegt agurk? Nej, den ligger der sgu stadig. Men skal du... Hallo, skal du ikke have din stegte agurk? No way. Det er lidt af noget røven. Det er nok. Hvad skal jeg så til at lave? Så det er en kartoffeltur. Ja, så lille et. Nej! Laver du øjne og mund på en kartoffel? Ja, jeg laver skiller. Når du laver sådan en skydeskive ting noget, agtigt. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder.